Hej alle sammen, velkommen til den her video. Nu er det tid til, at pigerne de skal lave lagkage. Så følg med, det skal nok blive rigtig spændende at se, hvad der kommer ud af det. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nå, piger, yeah. Så skal vi lave noget lagkage. Og det har jeg glædet mig til. Og der er de der... Er der ikke tre lag? Jo, der er tre lag. Så man starter med at putte ind... Må jeg lige spørge ham noget? Jeg tror, vi skal starte med grønnen. Har I vasket hænder? Ja. Det gjorde vi, det kom vi hjem fra cyklen. Okay, det er godt. Det skal man altid huske. Og far, nu sidder det fast. Bare stille og roligt, så ikke at du knækker det, skal ikke? Ja. Men så lægger I... En bund her, ikke? Ja, vi tager en ske. Prøv at se, det er tallerken, vi bruger til det, ikke? Så lægger du bare den på tallerkenen. Ja. Til at starte med, ikke? Ja. Skal jeg vende den sådan her? Ja. Nej, det er faktisk ikke den. Prøv at... Ved du hvad? Det er fordi, jeg har ikke taget kagecremen ud. Det der, det er flødeskum. Det skal på toppen, det der. Ved du hvad, jeg tager lige kagecremen. Ja. Det er rigtig fint, Sofia. Bare husk, at der skal være kagecreme til alle lag. Ja. Så til tre lag. Så vi deler det cirka i tre. Der er kagecreme herovre. Og flødeskum der. Godt. Må vi godt have krømmen nede i kagen eller inde i? Nej, jeg tænker, krømmen skal ovenpå, ikke? Tror jeg. Hvad skal vi så nu? Jamen, nu skal I skal da skære nogle bananer, ikke? Og vi skal have noget chokolade inde i os. Så tager jeg lige nogle bananer. Skal vi have bananlagkage, hva'? Der kom du der lige, hva'? Hej. Står du og laver TikTok, eller hvad? Jeg står og laver TikTok. Nå, Sanne Ville Family Sanne. Hvis I skal se, hvad der kommer ud af den der. Hej, Sofia. Der er rigtig mange, der har skrevet tillykke til dig, Sofia. Ej, tak. Hej, jeg skal lige så lidt senere alle beskederne. Ja. Der er rigtig mange. Vi snakker nu om 100 beskeder, Sofia. Wow. Hold det er ikke hver dag, man fylder 11 år. Det er det jeg glæder mig altså til at smage den lagkage. Og Sofia er ved at lave lidt bananstykker herovre. Mens Karle hun lige smager. Mm. Ja. Er det din yndlingskage, den der, ja. Sofia? Hvad kan du bedst lide, Karle? Sådan lidt blandet. Lidt blandet? Ja. Så tager vi blandet. Vi har også, jordbær. Jeg ved bare ikke. Jeg ved ikke hvor godt det bliver, hvis man blander. Hvad siger du? Jeg bare putter ud over det hele. Og så skal vi have skåret lidt chokolade. Nej. Altså, så har du en hel klasse bananer derovre, ikke? Vi har masser af bananer. Så jeg kan lige hjælpe jer lidt med noget chokolade, ikke? Så er der lidt chokolade der. Nej, hvor bliver det godt, hva'? Banan og chokolade, det kan altså også et eller andet. Ja, det er super lækkert. Det kan det da vel. Super lækkert. Skal vi så bare have resten på, som det der er tilbage? Ja, fnuller der. Ja, det må jeg gerne. Ja, du kan bare tage bageret. Det må jeg gerne tage. Ja, det må jeg gerne. Jeg prøver at se, at det allerede smeltet på min finger. Ja, det gør. Det smelter ret hurtigt her. Nej, Karle, jeg lige var på toilettet, men jeg kom i nummer 3. Du er god, hva'? Du er god, Sofia. Nå, herovre. Herovre, der er jeg simpelthen ved at varme lidt kakao. Det er lækkert. Og vi har flødeskum herovre til kakaoen. Så lige om lidt, så skal vi jo have lagkage og kakao. Varm kakao med flødeskum. Åh, svare, Sofia. Ja, jeg skal bare det optage. Skal du optage? Ja. Ja, det er også virkelig lækkert. Nej, så er det lag nummer 2, hva'? Når den der er tom, er vi så godt slikker skulden. Det må jeg gerne. Ja. Ja, det må jeg rigtig gerne. Ja, det smager også godt sådan noget kagecreme der, ikke? Godt. Jeg har bare lyst til at synes bare at tage et ordentligt... Ja, du kan hellere putte et ordentligt lag på kagen, måske. Det skal jeg gøre. Okay. Sofia. Ja. Må gerne komme et ordentligt tyk lag på. Det er det ikke det, vi gør lige nu? Jo. Nej, det er flot, Sofia. Må gerne komme meget mere. Kan så du tror jeg godt, der må komme bananer på. Hvad med det der? Sofia, du må gerne putte mere kagecreme på. Det bør ikke være sådan en tynd lag. Tyndt? Det er jo ikke tyndt. Åh. Okay. Ja, det er fint nok. Ja, det er så fint.
Det er så fint sådan der. Det er så fint. Og så bananer på. Og chokolade her. Den blodkande skal være med. Åh ja. Mums, hva? Hvor bliver det bare lækkert. Luksus. Og så tror jeg, det passer med, at kakaoen, den er klar til, når I er færdige. Mangler vi. Ja, så kan vi alle sammen sidde og hygge ind i stuen med varm kakao og lavkage. Kan du ved, men jeg skal lige have lidt chokolade. Ja, det var en god idé. Jeg tænker, at hvad siger du, Sofia? Ja, vi skal have varm kakao, det har jeg lige fortalt dig. Det er så fint, Karin. Ja. Nu er det flødeskum, der kommer op på toppen her. Og så kan I jo pynte med noget krymmelkål. Vi har også øjne. Har vi øjne? Ja. Skal kagen have øjne? Du ser bare noget skæft på. Nå, ved du hvad? Måske er det åndssvagt at putte chokolade ovenpå? Eller hvad? Nej. Synes du, der skal chokolade ovenpå? Ja. Altså, det er dig, der bestemmer. Det er jo din fødselsdag. Det er Mike Harles fødselsdag. Nej, det er din. Det er din fødselsdag. Men det skal være pænt, skat. Ikke? Husk, at det skal se pænt ud. Ja, okay. Halvdelen skal bare chokolade den anden måde. Og så tænker jeg, at vi pynter med nogle bananer, for så tænker man så ikke, at man ikke kan. Nå ja, det var da også en god idé. Det er meget bare i minde. Godt. Skal vi ikke tage fire rundt om? Jo, der skal også være en der. Jo. Det synes jeg. Og så vi tager bare lidt nogle flere. Ja. Lige oven på chokoladen. Altså en lige i midten. Ja. Og så putter vi lige nogle øjne. Nogle øjne? Der skal øjne på? Okay. Det, så det bliver en lavkage, der kan se. Hvor skal den have sine øjne? Det ved jeg ikke, hvor du har øjnene der. Jeg tænker, skal vi ikke lave noget, og så ud det der med... Jo. Og det må der... Er der kun et øje, eller hvad? Jamen nej, fordi der er sådan her noget. Åh, okay. Kan du vist starte med det her? Hvor skal det sidde hen? Den, bare sæt den sådan lidt rundt omkring. Der. Jeg skal have flere øjne. Hvem er oven på de der bananer? Ja, lige der. Ja. Ja, og så tager vi det. Så skal der lige et banan okay. Der. Ja, ja. Det er et monsterpøn her. Det er faktisk et, hvad bliver det, 6-øjet monster? Ja. Ja. Vil du også prøve at sætte det på? Det bliver en monsterkage. Det er så får du lov til. Og den sidste skal have sådan lidt lukket øje. Ja, den ene øje. Et lukket øje. Lad os se. Ej, hvor bliver det flot, Karli. Wow. Den skal have et navn. Wow. Skal Ole. Og hvad skal der også? Det er Ole. Det er Ole. Det er lavkagen Ole. Godt. Og så skal den have krømmel på der. Ja, der er lige lidt under papiret her. Ja, okay. Men der er ikke andet. Okay, kom her, Mark. Vi tager, den skal have... Bare hæld det ud på flødskummen der. Flødskum? Ja, ud på flødskummen. På kagen. Hvorfor hælder du det ud der, skal jeg? Fordi det skal have mund. Det skal have mund. Hvordan skal de have mund? Bare tag den ene, og så bare lige sådan... Der. Altså, du sætter krømmel på hvert enkelt øje der? Ja. Nå? Og så sætter vi også lidt på flødskummen. Nej, den var faktisk god, for den var både. Ja, det var faktisk god, ja. Men er det ikke meget besvær bare for at lave en lille mund? Nej. Kan du gerne hjælpe? Kan jeg gerne sætte af den? Ja, ja. Og så den her i menneske. Ej, den der er sur. Men så også noget krømmel ud på, ud på fødskummen, ikke? Det er nok nemmere bare at hælde fra den der, ja. Nu regner det med krømmel. Wow. Så. Var det det? Ja. Ja. Ja, og så skal vi selvfølgelig have den her i. Ja. Ja, det skal vi da. På med nogle lys. Nu? Ja. Det kan lige godt stå så her. Mm. Skal vi ikke sige sådan lige over den her? Jo. Mm. Kan du åbne den? Ja, vi kan gøre sådan her, tror jeg. Det er jo slet ikke gode, det kunne jeg. Der har vi en saks. Nå. Jeg fikser. Nå, har I fikset den? Det var godt. Okay, godt. Skal vi skifte til... Jeg tager et te, så kan du tage en el. Ja. Mm. Så. Wow. Der, så kan du tage en L. Er det ikke der, så? Ja. L. Y. Skal vi ikke have det I også? Jo. Der er ikke noget I. Til. Jo, der skal være et I. T-I-L. Det har der ikke? I. Til. Nej, ikke der. Og så? T-I-L. T. Ja. Så kan du rykke til lidt? Og så skal I have et L ind. I skal have, ja. Så vi har to eller en? To eller en, ja. Jeg synes, at de har en og en. Og så er der to K'er, ikke? To K'er og et I. Ej, der er ikke plads, så vi bliver lidt nødt til. I bliver lidt nødt til at prøve.
Det er ikke nemt, hva? Nej. Nej. Det er bare sådan, det er bare fordi, vi har lavet kagen så smuk. Ja. Det bliver jo rigtig flot. Ja. Og så øde, og så to k'er der, ikke? Og så i til sidst. Vi skal også have hjerter. Monster, du skygger. Ja, ned i monsterøjet der. Ja, ja. Skal vi også have de hjerter på? Ja, om bag. Ja. Et der, så kan du sætte et der. Det er virkelig flot. Det så er det. Godt, jeg tager lige lidt op, så kan man se det. Ja. Det er meget flot. Wow. Sådan. Hvor er det flot, mand. Ej, jeg glæder mig til at smage den. Ja. Ja. Da-da, så er der gjort varm kakao klar. Og se lige de flotte kopper her. Så skal der bare lidt flødeskum i her. Og nu prøver jeg lige at styre kameraet samtidig med. Det er ikke helt nemt. Og jeg har fået lavet den måske en lille smule for fast flødeskummen her. Men det går. Det er altså bare lækkert. Sådan der. Ah, den vil ikke slippe. Slip. Nå, jeg slukker lige kameraet. Er det Sofias fødselsdag? Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig. Jo, med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra skole går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest af dem, som kommer med som gæst for dejlig chokolade og kager til. Skal vi se, hvor mange kærester du har? Kom så, Sofia. Nej, lad os se. Åh, wow. Der var ikke noget. Wow. Hold da. Ej, hvor der oser, mand. Ikke mere. Hold op, der var mange lys, hva'? Ej, hvor er det hyggeligt med varm kakao, ikke? Ja. Hvis du kommer med din tallerken, Sofia, jeg synes virkelig, jeg har været dygtig til at lave lavkagen. Og jeg har godt nok været hurtig til at lave lavkagen. Mm. Hvad med dig, Carly? Skal du have et øje også, eller hvad? Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke. Og jeg drikker varm kakao stykke? Af det her fine krus. Mm. Jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg sidst har fået varm kakao med flødeskum. Det kan jeg altså heller ikke huske. Så er det bare hyggedag i dag, Sofia? Ja. Er du glad? Mm. Og næste video, der skal Sofia jo åbne alle sine gaver. Og næste video igen, der har jeg lavet en skattejagt for jer tre. Mm. Mm. Så er masser af videoer til jer i dag på Sådan Vil Family. Så husk at abonnere og se med, der sker noget hele dagen. Ja, det er det til mig? Ja, det kan tak, tak. Må jeg begynde at få lidt kvalme? Altså ikke som syg, men på grund af, at jeg spiser så meget. Nå, så må du lige slappe af. Jeg spiste tre flødeboller sammen med Carly. Nå. Så har vi taget to slikkepinde. Okay, creme. Ja, okay, okay. Ja, så må I da holde lidt igen. Ja. Jeg kender godt det der, når man får for meget sukker, så bliver det bare lidt for meget til sidst, ikke? Og kakao. Og kakao med varm kakao, ikke? Det er så lækkert. Mm. Virkelig hyggeligt, hva'? Hvad så? Skal vi rate deres lavkage? Ja, lad os rate den. Malle skal starte med at give point, og det går op til 10. Okay, jeg smager. Mm. Dejligt med flødeskum. Jeg smager også, så kan vi rate. Ja, hvad siger du, Malle? Skal jeg så starte? Ja. Jeg kan godt starte. Okay, jeg giver den 8 ud af 10. Mm. Jeg giver den 8. Hold da op. Ej, far først, jeg skal lige smage ordentligt. Dig far. Ja. Det er jo klart en 10 ud af 10, det her. Hold da op. Det er det. Ja, jeg synes, det går godt. Det der marabou-chokolade sammen med kagecreme og banan. Oh, det er fantastisk. Ligesom Carly, jeg giver den 9 ud af 10. Jeg synes, den smager fantastisk, og marabou-chokolade går godt til bananen. Hvor har du ret hård dag? Jeg har ret hård dag. Men jeg var i brus bagefter, jeg havde danset i morges, så hvis det selv er mærkeligt med det hår, så derfor. Jeg giver 9 ud af 10, fordi det ikke er jordbær-lavkage. Oh, det kan jeg allerbedst lide. Men jeg synes, 9 ud af 10, så betyder det også, at det er en rigtig god lavkage. Jeg synes, den er rigtig god. Så tak, fordi I så med på den her video. Se med i næste video, hvor jeg faktisk synes, Sofia skal have alle sine fødselsgaver. Ja. Og så efter det kommer der en video med skattejagten, om de finder skatten. Ej, det er spændende. Hej hej, husk at abonnere og give videoen et like. Hej hej. Hej, hej.